Nu prøver jeg på bedste vis at lave en video til jer for lige at vise, hvad det er, der egentlig er galt med den her maskine. Lige til at starte med vil jeg lige vise, at der er vand fyldt på lige til stregen, som det skal være. Jeg har været ude og købe mig et termometer. I kan se det herovre på siden, over til højre. Nu lægger jeg termometeret ned i glasset, og så starter jeg maskinen. Fjerner låsen. Læg mærke til, at der er 2 dråber nede i bunden i højre side. Jeg har sat den på boil og 1,5 ml, fordi jeg ikke vil gøre det hele vådt. Nu strækker jeg og trykker på knappen. Ja, i dag er vi heldige. Ellers så giver den sådan en brummelyd. Men prøv at lægge mærke til termometeret. Det siger stadigvæk 17 grader. Nu lader jeg den køre, til den er fyldt op. Men hvis I lægger mærke til det, så sker der ingenting. Nu skulle jeg gerne have fået en dejlig kop varm te, men den får vi ikke lige ud af den her. Den her må I meget gerne hjælpe mig ud af. Håber I viser forståelse. Tak for hjælpen foreløbig. Hej.